Jeg skal i dag bruge 89 kroner på at købe Brawl Pass, og så skal vi vinde en masse games ind i Brawl Stars. Men inden vi lige starter, så hvis du altså skal til at starte i skole, eller hvis du lige har startet i skole, så har jeg sindssygt meget forskellige skolestart merchandise inde på min merchandise hjemmeside. I kan se, der er alle mulige forskellige skoletasker. Der er Miner-skoletasken, der er Pet Simulator-skoletasken, der er Fortnite og alt muligt. Madkasse, drikkedunk, lineal, og jeg ved ikke hvad. Hop ind og tjek det ud, hvis I har lyst til det i hvert fald, så kan I blive 100% klar til skolestart, og lad os så komme i gang med den her Brawl Stars video. Battle Passet er simpelthen blevet købt. Brawl Pass! Eller hvorfor kalder det egentlig Battle Pass? Det er jo et Brawl Pass. Okay, hvis det er rimelig meget level af det der, lad os lige prøve at se, hvad vi får af alle de her items osv. Vi får ret mange ting, hvis nok. Lad os prøve at se, vi har fået af det her. Ja, ja, ja. Masser af coins og ting og sær super rare. Ja tak, vi skal bare bede om det hele. Simpelthen. Bum. Sådan der. Og det skal altså lige siges, at hvis man selv er tid og overvejer at købe sådan noget her, man bliver altså ikke bedre til Brawl Stars af det. Det gør man ikke. Man får ikke flere trophies eller noget. Så det er ikke fordi, man bliver bedre. Det er ikke pay to win, skulle jeg mene. Så, men nu køber vi, fordi der er en masse seje ting. Jeg kan få en ny Mythic Brawler, for eksempel. Lad os bare se. Mr. P, eller vi kan få Max, eller vi kan få Jean. Jeg tror, vi prøver Mr. P, bare fordi jeg ikke rigtig har prøvet den før. Så vi tager simpelthen Mr. P. Bum, sådan der. Ja tak. Lad os åbne den der. Og lad os prøve at se, hvad den næste er. Oh, jeg kan til at åbne en op i der. Åh, oh, ja, det er rigtigt. Man får også dem. Man får også de her ting op i toppen, jo. Okay, vi får sindssygt mange ting, jo. Damn. Okay, det vil vi gerne have. Og hvad? Vi har hele den her line her oppe i toppen. Den der tager vi også gerne. Sådan der. Og jamen, altså, vi skal bare have det hele. Jeg tror, jeg får rigtig mange af de forskellige ting, efter jeg har købt det her. Det må man nok sige. Det værste er, at jeg kan ikke engang nå at bruge alle de her coins her. Jeg har ikke engang brugt alle mine coins i forvejen. Det er sådan lidt... Jeg ved faktisk ikke helt, hvorfor jeg køber den. Men det er det mest... Altså, jeg tror kun til, at jeg køber Brawl Pass. Det er det mest, fordi Shadis gør det. Og Shadis, han skal simpelthen ikke bare tro, at han er noget. Jeg skal simpelthen også have Brawl Pass. Så hvis han køber Brawl Pass, så skal jeg også have det. Sådan det. Vi er lige så gode som Shadis. Det er helt 100. Det kan vi selv se på ranken, ikke? Som vi sådan set overhældede med ham sidste gang, vi spillede Brawl Stars. Men ja, det skal så også lige sige, at han har så overhældet os igen. Så det snakker vi ikke om. Han har ikke overhældet os igen. Nej, selvfølgelig han ikke det. Lad os lige prøve. Vi kan selvfølgelig tage et kig på det bagefter. Men altså, det kan da simpelthen ikke være rigtigt, han overhældet os. Det tænker jeg i hvert fald lige første omgang. Sådan der, var det det hele? Jeg tror, det var. Jeg tror, det var det hele. I hvert fald, hvis du trykker over på Friends, så kan I se her. Shadis, han ligger i guld 1. Det er hans højeste rank. Altså, der er lige kommet, jeg har lige købt Brawl Pass, så der er lige kommet en ny sæson. Det vil altså sige, at vores ranks er reset. Så hvis jeg trykker på ranked, der. Ja, så kan I se op i toppen, jeg er bronze 1. Ja, ja. Det gider vi ikke snakke om. Men altså reset, og det vil sige, Shadis er jo sådan set også nede i bronze, går jeg ud fra. Kan man se hans nuværende rank? Ranked. Man kan ikke se current rank. Jo, kun. Okay, han har spillet lidt. Han er i bronze 3. Men han var simpelthen i guld 1 sidste season. Og jeg kom kun op i silver 3. Og han var i silver 2, da jeg lavede den der video med at overhælde ham. Så ja, det var super godt. Men vi skal altså ikke spille rank i dag. Vi skal altså bare spille helt normal knockout, tænker jeg. Fordi at vi er på 6300 trophies. Og vi skal prøve nogle af de her nye ting, vi har fået. Jeg ved ikke helt. Vi har fået nogle skins og sådan lidt. Skal vi prøve at tage noget af det nye på, måske? En af de nye karakterer, vi altså har fået, det er Piper. Og det er jo ikke fordi Piper er super rare. Der er nok mange af jer, der har Piper. Men nu opgraderer vi lidt, fordi det kan vi. Sådan der. Vi opgraderer Piper til level 8, blev det lige. Ja, super. Og så prøver vi simpelthen lige at spille med Piper, fordi jeg aldrig nogensinde spillet med Piper før. Og jeg er ret sikker på, at Piper er ret god. Det er sådan en sniper-karakter. Så kan jeg lige trykke sådan der. Select. Sådan der. Lad os prøve at se, hvordan det her kommer til at gå. Ja, ja, ja. Vi er kommet in-game i knockout, og folk har gode ranks. Hvorfor har folk så gode ranks? Det er lidt nøjeren. Jeg spiller ikke ranked lige nu, vel? Nej, det tror jeg ikke, jeg gør. Nej, jeg er ret sikker på, at jeg ikke spiller ranked. Men det er i hvert fald en sniper, som vi kan se. Jeg kan skyde vildt langt, så man kan bare være her. Og så hvis der kommer nogen, så kan vi bare skyde der, for eksempel. Der, nice. Sådan der. Og to gange tre skud. Sådan der. Og så, ja, hej med dig. Og der. Bum. Ramt. Og der, måske. Nej, det er mis... Wow, jeg var tæt på at dø lige der. Okay. Skyder der, måske. Ja, ja, vi kan ramme her. Vi kan ramme der. Og igen. Så. Han løb simpelthen lige igennem der. Okay, jeg ved altså ikke helt. De er lidt dårlige her. Men... kan jeg ramme? Okay, jeg kan heller ikke lige ramme her. Men det her, det er jo sådan set en... sådan der. Og så... Bum! Bomber! Og så dør hun. Måske skyder. Sådan der. Ja. Jeg skal lige lære at bruge Piper, kan jeg godt mærke. Det er altså det er en karakter, jeg godt kender, fordi at jeg kender mange, der har spillet med hende. Men jeg har aldrig rigtig selv spillet med hende, så nu må vi prøve at se, om vi ikke lige kan klare os lidt bedre. Okay, vi skal i hvert fald lige blive lidt bedre til at ramme, måske. Der var gode hits der. Skal vi se, om der så gemmer nogen. Så derinde, det var der. Der var i hvert fald en. Og så hende her, der er... hvad hedder det? Hun skyder... Eller hun... Ja, hun er sådan close range. Hende skal man lige passe lidt på. Ikke komme for tæt på, ikke? Så sådan der. Og jeg missede der. Jeg skal lige lære at ramme med Piper, kan jeg godt mærke. Fordi at det er i hvert fald nogle skud, man lige skal sigte lidt med. Ellers så virker det ikke så godt. Så... Men altså, jeg synes, Piper er en god karakter. Hvis I selv spiller med Piper, kan I lige skrive det ned i kommentarfeltet, hvis I synes, Piper er en god karakter. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad min yndlingskarakter er i Brawl Stars. Jeg har faktisk ingen idé om, hvad det lige er. Men jeg tror, jeg spiller bare med mange sådan forskellige. Det tror jeg er så meget sundt. Altså, det er meget godt at spille med mange forskellige
hele tiden spille med nogle nye og så videre og træne nogle nye op, hvor jeg kan til at skyde. Ups, vi skyder lige der bare lige fordi det kan være der er nogen. Måske. Nej, det var der ikke. Nej, nu. Okay. Der kommer en der. Vi skyder derop. Bum. Nej. Måske derinde sådan lidt. Nej, okay. Og der. Oh, han døde. Der måske. Ja, jeg tror vi ramte den der. Gjorde vi ikke det? Okay, hun løber derover af. Ja tak, godt hit, og vi fik et kill. Ja tak. Okay, vi kan godt lidt. Vi har vores special ability nu, hvilket er rigtig godt, fordi at så skal vi bare tæt på dem, og så skal vi bruge den, fordi at så kan det ikke gøre så meget. Der, ja tak, der var et hit. Der, og jeg tror hende der dør, så vi skal egentlig bare, vi behøver ikke engang bruge vores special ability. Vi bruger den alligevel. Jeg nåede lige at trykke. Nej, det gjorde jeg ikke engang. Altså jeg trykkede, men det er sådan, det nåede ikke at reagere. Altså det var en ret nem runde det der. Men sådan er det også generelt, når man, prøv at se, vi er nede i tier 3, ikke? Det er sådan ret generelt, når man er nede i lav tier, at vi så kommer i nogle rigtig dårlige games, hvor det bare er nemt at vinde. Så ja, vi får altid lige en chance for at lære karakteren. Det synes jeg er meget fedt. Det synes jeg er rigtig nice. Vi har også en god win streak lige nu. Okay, nogle gode spillere her, vil jeg sige, i forhold til at vi er nede i lav tier. Det er faktisk rimelig hardcore det her. Det kan godt være, at vi får tæv lige nu. Nu må vi prøve at se. Okay, hvis vi lige starter med at skyde det op. Det kan være... Ja, der var et hit der. Og okay. Der er en anden piper. Vi ramte en gang. Det kan være, at der er en, der gemmer sig derop. Nej. Måske lidt inde bagved. Nej. Og kommer der ind nu? Sådan der. Okay, og han er død. Super. Okay, det gik jo rigtig godt det der. Det må man virkelig sige. Det er perfekt. Okay, hvad gør vi her? Vi løber egentlig bare over, altså det er den samme taktik hver gang vi kører herover. Skyder et snipe mere, eller et kill. Vi skal lige passe på ikke at selv at blive sniper. Skyder et snipe der. Ja, og han må gerne dø nu. Okay, vi havde fået den anden. Okay, crazy nok at vi havde fået den anden piper. Jamen altså, det var jo nemt nok alligevel. Det må man sige. Hvor meget, jeg kan ikke engang se hvor meget damage jeg gjorde. Det kunne jeg ikke. Prøv at se, altså vi har jo win på win på win lige nu. Det er jo vanvittigt. Vi ruller ud af med de her wins. Det er jo et nemt spil det her. Altså, hold nu op. Altså, I skal ikke komme her og sige, at det her er et svært spil. Det er det måske, hvis man kommer op i tier 20 eller sådan noget, men det snakker vi ikke om. Det kunne faktisk være en sjov video. Hvis I gerne vil se mig prøve at komme op i sindssygt høje tier med én karakter, skriv lige i kommentarfeltet, hvad er jeres rekord tier? Det må I også gerne skrive, fordi det kunne være ret sjovt faktisk. Lad os prøve at se. Sniper lige derinde et par gange. Sådan der fik vi fik faktisk et kill. Og der. Nej, hvad? Come on. Ja, det var ikke engang mig, der fik ham. Det var en Fabian fra Norge. Så det ud til at være. Ja. Men vi fik da alligevel et kill før. Så det er jo godt nok, at vi skyder et skud. Nej, vi skyder to. Okay, det kunne jo være, at man får killsene. Altså, man kunne være heldig. Der burde vi gerne kunne få. Ja, der var et kill. Lækkert. Okay, vi har jo sådan set vores... lad os lige skyde et sikkerhedsskud her. Og der. Og så bruger vi den der. Bum. Sådan der. Jeg tror, vi fik kill. Og så der. Og kom så igen. Lidt over. Nej, der. Ja! Okay, jeg fik lige alle killsene der, tror jeg. Næsten. Måske. Det var rimelig vanvittigt det der. Hvor meget fik vi? 13.500 damage, og de andre fik ingenting. Jeg fik 5 kills. Wow! Okay, noget af et game, må man sige. Det er jo crazy det der. Vi har fået et item. Okay. Vi skal også lige huske at holde øje med battlepasset hernede. Det er jo det, vi har unlocket jo. Det er jo, vi har jo lidt købt battlepasset. Sådan der. Bum. Og det var altså 89 kroner. Det er altså lidt dyrt battlepass. Eller, jeg bliver ved med at sige battlepass. Det må jeg altså undskylde. Det er brawl pass selvfølgelig. Men det er lidt dyrt lidt. Og sådan er det jo bare, desværre, ind i det her spil her. Men vi kan også lige tage den der. Den er gratis. Perfekt. Okay, næste game. Da-da-da-da-da-dum. Nu får vi endnu et win. Det gør vi simpelthen. Har kortet den. Den er nem, den her. Den er rigtig nem. Altså, hvis I gerne vil blive bedre til Brawl Stars, man skal bare se min video, fordi så bliver man bare bedre selv, ikke? Altså, det, fordi man skal bare se nogen, der er gode. Det er sådan, det fungerer, ikke? Og jeg er jo rigtig god til Brawl Stars. Virkelig god. Ja, så altså, bare se min Brawl Stars video. Bum, så bliver man rigtig god. Det gør man i hvert fald. Okay, sådan der. Og der. Nej, jeg mistede det snipe der. Sidste snipe. Kom. Og derover. Nej. Snipe. Jeg nåede det ikke. Det er ærgerligt, men jeg tror stadig, vi har gamet. Ja, vi har den der. Vi har den. Og det vil jeg så sige, nu burde jeg gerne have mit special ability. Det er tæt på. Vi skal nok lige ramme to skud mere, så tror jeg, den er der. Lad os prøve at se. Kan vi lige ramme skyder her, ikke? To skud. Nej. Mand. Okay, der. Der var et skud. Godt nok. Det var healing, det der. Crazy nok. Okay, et skud her. Nej. Et skud der. Miss. Okay, de får den alligevel. Jeg tror ikke engang, jeg gjorde særlig meget. Jeg nåede ikke engang at få min special ability. Damn, jeg gjorde ingenting jo. 6.000 damage. Det er altså ikke møg. Der er en her, som I kan se på grund af min webcam, men han havde 12.000, og så er der en med 9.000 herover. Så det var altså ikke meget. Jeg gjorde kun 6.000. Jeg var faktisk den dårligste på teamet. Det snakker vi ikke om. Det snakker vi ikke om. Jeg var den bedste. Det var jeg. Der var et webcam. Ham den anden, han havde kun 2.000 damage. I kunne alligevel ikke se det, så jeg kan bare lyve jo. Så ja. Slet ikke, fordi jeg var dårlig. Nej, det snakker vi ikke om. Okay, det er en god karakter. Vi spiller med en rigtig god en. Det kan være, at han selvfølgelig ikke kan finde ud af at spille med den karakter. Men forhåbentlig er man god. Okay, sådan der. Kom så. Nogle snipes. Ja, tak. Det er farligt det her. Ved hvad? Vi bruger den her. Vi skal selvfølgelig lidt væk, så vi hopper ind her. Og så gør vi sådan her, ikke også? Og så hopper vi. Okay, jeg nåede ikke at bruge den, tror jeg. Det er også fair nok.
Okay, hvad gør vi her? Jeg skal sådan set snige mig lidt derover. Så hvis vi gør sådan her, ikke også? Og så løber herover. Og løber herover. Og så hejsa, væk med mig. Sådan der, super duper. Okay, rimelig nice. Kan jeg lige ramme den snipe? Det kunne jeg ikke. Og sådan der. Nej, hvad? Huh? Hvordan mistede jeg den? Okay, heldigvis havde min teammate om. Det var rigtig godt. Men jeg tror, jeg lagde min bomber det første gang sådan ret godt. Ja, ja, 12.000 damage. 3.700? Linus, hvad laver du? Ah, men altså, det er ordentligt, det er ordentligt. Vi har altså god winstreak lige nu. Det skal vi bare lige opretholde. Det skal vi, altså, det, vi skal ikke tabe winstreaken nu. Det gør vi simpelthen ikke. Vi får simpelthen lige Piper op i tier 10. Det er 100% sikkert. Altså, det gør vi. Vi kan godt få Piper op. Jeg ved ikke engang, hvad tier vi var. En diamond. Den er ikke sjov at komme op imod. Den er ikke sjov. Det kan selvfølgelig være, at det er en, der har været diamond, og så er blevet, altså, virkelig dårligt nu. Man kan aldrig vide. Okay, skyder lige sikkert skud derind. Nah. Okay, hvad hvis vi lige skyder lidt længere? Der er en nu. Ja, sådan der. Vi fik et kill. Lækkert. Vi skal passe på der. Okay, det gemmer sig herover. Lad os lige skyde der. Der. Kom så igen. Kom. Ja, Nicola, han havde ham simpelthen. Perfekt. Altså, Piper skader meget. Og man skal bare kunne ramme sådan faktisk god, synes jeg. Så det er egentlig bare det, der er taktikken. Hvis vi nu skyder et par gange her, ikke? Sådan der. Og skyder igen. Og så bruger vi den her. Kom nu. Lad mig nu bruge den. Nej, jeg står. Ja, jeg nåede at bruge den. Ja. Sådan der. Og kom så. Og jeg skal ramme. Jeg er død. Okay, det bliver lidt problematisk med en healer her, men jeg tror, nej, den har han ikke, den der. Nej, han har også stunnet dem. Det er jo lidt svært med en healer. Man skulle have været en sniper. Hvis jeg nu havde været i live der, jeg skulle faktisk ikke have løbet tæt. Måske jeg ikke skal løbe tæt på, når vi er op imod Frank, tror jeg, han hedder. Det tror jeg måske ikke, vi skal gøre. Der. Nice, en død. Og lad os lige se her. Okay, han er dernede. Der, kom så. Det er hvad, jeg løber tæt på, fordi de er low. Kom så. Nej, lad mig nu. Nej, jeg nåede ikke at bruge den. Ej, Nicola, du dør ikke nu. Ja, kom nu. Nej, kom nu. Nej. Oh my god, jeg troede lige, vi døde den der. Jeg troede lige, winstreaken var over. No way, det var for tæt på, det der. Okay, jeg kan ikke engang se, hvor meget damage vi gjorde. Men det var lidt for tæt på. Oh my god, vi er altså oppe på 6.400 trophies. Det vil altså sige, at vi får sådan en her. Epic, damn. Okay, det var virkelig, altså, den burde ikke engang hedde Jackie, den burde hedde Wacky, altså den er virkelig whack. Ej, hvad nederen, altså, det gider jeg jo ikke have. Jeg gider ikke have sådan noget, jeg vil have en brawler, eller jeg vil have et eller andet skin, eller jeg vil have et eller andet nice, altså, nogle coins eller sådan noget. Selv coins havde været bedre end det der, jeg gider ikke have det der. Så det er jo lidt, men sådan er det. Endnu en Diamond 2, eller hvad er det? Nej. Det gider jeg ikke at komme op imod. Det gider hvorfor skal han da skyde mig nu? Er det sådan en healing ting? Det håber jeg, det er. Okay, sådan der, vi skyder her. Ja, allerede kød næsten. Ja, fedt, mand. Fedt. Okay, skyder med sådan nogle. Derind. Simpelthen. Kom så. Ja, hit. Perfekt. Okay, altså, det er stadigvæk nemme games, det her. Det kom lidt tæt på før, men det snakker vi ikke om. Altså, det har aldrig været tæt på. Det har det ikke. Skyder lige der for sjov skyld. Ja. Okay, jeg skal ikke dø her. Jeg skal bare lige gemme mig her. Sådan der. Og ved I, hvad vi så gør? Vi gør sådan her. Ned til teammaten. Sådan der. Perfekt. Kom så. Og der. Snipes. Kom så. Ja. Kom nu, teammate. Gør dog noget, mand. Okay, ved I hvad? Jeg kaster bomber igen. Sådan der. Bum. Ja, yeah, let's go. Altså prøv lige at se det clutch der. Min teammate var mega meget her meget FK eller et eller andet mærkeligt noget. Altså jeg ved ikke hvad han laver. Så kommer der sådan en eksplosion der, det fatter jeg heller ikke ned af. 12 i win streak. Let's go. Okay. Altså hvis man går ind i et game for at blive FK'ing, bare lad være. Altså det er sygt dårlig stil. Så bare lad være med at spille spillet. Altså lad være med at gå ind i et game, for de games der går så hurtigt alligevel. Så prøv lige at overveje at hoppe i det game her og så stå FK. Altså hvad laver man så? Det fatter jeg simpelthen ikke. Okay. Jamen vi er simpelthen in game igen. Jeg tror vi var oppe i tier 7 eller 8. Vi er tæt på tier 10, men ikke helt endnu. Vi tager lige et sikkerhedsskud her. Vi tager faktisk to. Bare lige fordi, at det kan man lige så gøre. Nice, godt snipe der. Vi tager her. Stadig ikke nogen derinde. Eller hvad? Jeg tror faktisk ikke, der er nogen derinde. Han gemmer sig der bagved. Så tager vi lige snipe her. Vi missede. Nej. Vi skal lige holde lidt afstand. Vi er jo sådan set trods alt en sniper, ikke? Så der. Måske. Ja, fedt. Det er også en god sniper, der. Ej, hvorfor missede den? Okay, ved hvad? Så gør vi sådan her. Sådan der, bum, han dør. Han er ret sikker på, han dør. Hvorfor? Nej, hvordan død? 18 liv! Hvordan har bro 18 liv? Hvad? Nej, vi skal ikke dø. Nej, fordi ham der, han er lang. Hvad skete der? Lægger jeg? Jeg tror, det er ham, der lægger. Ej, det er bots, det her. Ja, det er ikke ægte spillere. Umuligt, jeg spiller med ægte spillere nu. Det tror jeg. Ej, det er det mærkeligste, jeg nogensinde har oplevet det der. Hvad? De er alle sammen FK nu, eller hvad? Jeg fatter ikke en bjælleklang. Altså, det giver ingen mening, det der jo. Okay, ved I hvad? Vi står lige og chiller lidt her, ikke? Sådan der. Bum, to snipes. Kom nu. Nej, lad nu være. Jeg gider ikke dø. Nej. Der, kom så. Ja. Snipe. Hvorfor hjælper min team, hvis ikke de står hernede i hjørnet? Det gør ingen pind. Nej, altså, i det mindste vandt i runden, men jeg spiller med bots lige nu jo. Jeg spiller legit med bots. Ej, nej. Ham der skal bare kaste nogle bomber. Han har ikke engang et svært job jo. Okay, vi skyder ind her.
Okay, jeg missede. Jeg holder lidt afstand her. De løber simpelthen bare deroppe af. Ja. Jeg skal holde lidt afstand. Okay, vi fik kill. Det var godt, han fik den der. Lad os prøve at se. Nogen, der gemmer sig herinde. Der, måske. Nej. Der. Nej. Der. Nej. Okay, han gemmer sig der. Okay, lad os prøve at se. Der, snipet. Ja, og... Super. Jeg holder mig lidt på afstand. Det skal jeg jo helst gøre, men som sniper, ikke? Men ej, jeg skal ud af det her game her. De der, de var alt for nøjere at spille med. Jeg var lige ved at miste min win streak på grund af dem. Det var fedt. Jamen, super duper. Nu glemte jeg at se, hvad tier vi var i. Men jeg tror ikke, vi er tier 10 endnu. Vi skal lige op i tier 10 med Piper. 100% vi skal det. Jeg ved ikke, om det er mit internet eller hvad der sker, men de spiller altså lidt mærkeligt, som om de er FK eller andet. Jeg har ingen idé, hvad der sker. Men nu vil jeg indgame igen. Det er ikke de samme, vel? Nej, vi er sammen med en guldspiller. Det er rigtig godt. Det er perfekt, mand. Okay, nice. Lad os prøve at se, hvordan det her kommer til at gå. Håber, det går lidt bedre. Lad os prøve at se. Og vi laver lidt sikkerhedssnipe her. Eller sådan. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kalder det sikkerhedssnipe. Det er mere bare sådan en... Vi lægger en føler ud på en eller anden måde. Godt snipe der. Godt snipe. Og der må næsten være en der nu. Ja, det er der også. Og jeg skal ikke dø her. Ikke på den der. Ikke på den måde. Sådan der. Jeg ramte. Okay, men han fik killet. Det er fair nok, det er fair nok. Jeg tror, jeg ramte den. Det er jeg ret sikker på. Nice, man. Okay, det er en god runde, der lige var der. Så kan vi lige få en til. Kan vi ikke det? Endnu en til samlingen. Er vi klar? Bum! Og der, de løber her. Okay, død. Ved hvad? Jeg løber over her. Skal jeg sådan her, ikke? Og lige at løje. Ja, super. Ej, og så sådan der. Bum. Tror han døde. Ja, det gør han også. Der. Snipe. Sindssygt snipe. Let's go. Jeg kan godt finde ud af at spille som Piper. Altså, hvordan synes I, at jeg spiller som Piper? Synes I ikke, jeg spiller okay? Altså, er det ikke okay? 10.000? Ja, ja. Næsten 11.000. Kom vi op i tier... Nej, tier 9. Vi er så tæt på. Okay, det er et eller to games mere, og så er den der faktisk. Så ja, det kan vi sagtens lige nå. Det kan vi sagtens nå. Vi kommer faktisk... Altså, vi kommer højt op lige nu. Det gør vi virkelig. Det skal også lige sidst. Det er sommervejr derude, ikke? Husk at drikke vand. Det er vigtigt. Vi skynder os lige højt her. Ja, godt at holde hydrationen. Eller hvad det hedder? Det tror jeg ikke, det hedder. Nej, overhovedet ikke. Glem, hvad jeg sagde. Glem her meget, hvad jeg sagde. Det gav ikke mening, det der. Men ja, det er godt lige at drikke noget vand, ikke, når det er så varmt. Nogle dage er det varmt. Det svinger faktisk meget, vil jeg sige. Nej. Jeg skal ikke blive om det der særlig meget. Okay. Kom så. Og lad os se, hvad skal der her? Der. Og der. Jeg dør her meget lidt om. Ja. Okay, det kan godt tyde på, at det er her, hvor det vinder, fordi det var ikke særlig godt, det der. Det var her meget dårligt. Okay, lad os prøve at se. Skyder der nu. Nice. Der nu. Og der. Popper væk. Nice. Bomber. Og der. Nej, han fik ham. Ja, super. Og lad os prøve at se. Han er derinde, ikke? Han må være derinde. Der, kom så. Jeg misser mit snipe. Nej, han skal ikke løbe ud og dø. Det gjorde han. Okay, fair nok. Er det den rigtige, den der? Det ved jeg ikke, om det er. Nej. Nej. Jeg har 8 liv. Jeg skal lige have liv. Ja tak. Ja tak, vi vandt den rundt der. Jeg har også mit special ability nu. Rigtig er det godt. Jeg tror, vi løber ud i midten, selvom det er farligt her. Men det er bare, fordi jeg har de bomber der. Jeg kan lige så godt bare lige løbe herud. Nej. Åh nej. Der. Kom så. Ja, kom nu. Hvorfor? Nej. Det er nederen det her. Min teammate er FK. Ja, vi har tabt på grund af ham. Vi har her. Hvad laver han også? Altså, jeg spiller med en bot. Altså. Come on, vi er her. Jeg tager lige winstreaken på grund af ham. Han står bare FK. Det er det, jeg siger. Hvorfor står jeg... Vent, hvad skete der? Underdog. Hvorfor har jeg beholdt min winstreak? Vent, beholder man winstreaken, hvis det er, at der er nogen, der er FK? Vent, hvad? Beholder man win... Jeg har lige tabt, men jeg beholder min winstreak, eller hvad? Vent, hvad? Altså, nu, hvis jeg vinder det her, jeg skal lige se, om jeg har beholdt min winstreak, fordi... Det tror jeg måske, jeg har. Jeg synes stadig, der var en winstreak. What? Det er ikke ham igen, vel? Please sig, det er ikke ham igen. Jeg skal ikke spille med en FK igen. Altså, de gider simpelthen ikke. Okay, de bevæger sig alle sammen. Det er rigtig, rigtig godt. Jeg ved ikke. Altså, vi ændrer lidt taktik nu, for nu løber vi altså ud her i midten. Lad os prøve at se. Der. Kom så. Der var et kæde, var der ikke? Nej, det var tæt på. Kom nu. Fik ham. Nice. Okay. Lad os prøve at se. Der er en derovre. Kom nu. Hjælp. Ja, tak. Nice, man. Aner ikke lige, hvorfor de bare stod oven i hinanden, uden at nakke hinanden. Men det gjorde de åbenbart. Og det skal der være plads til. Åbenbart. Det skal der da. Lad os prøve at se. Vi laver sådan nogle her. Der. Og ja, nice. Sådan der, et kill. Nice. Jeg er ved at dø her. Der. Ej, okay. Der bliver healet her. Kom nu. Ja, endnu et win. Nu ser vi altså lige, om winstreaken den er blevet beholdt. Fordi det tror jeg nemlig, den var. Nej. Ja, winstreaken er blevet beholdt. 15 i winstreak. What? Jeg tror, man beholdt den, fordi at han var FK ham i den forrige game der. What? Okay. Jamen, nu glemte jeg at se. Jeg kan ikke trykke exit. Nej, okay. Vi tager et game mere. Jeg tror nemlig heller ikke, vi er præcis i tier 10. Jeg tror, vi mangler et game for tier 10. Så det fortsætter vi simpelthen lige at tage. De der, de er sindssyge. Wow. Okay, jeg har aldrig selv prøvet at spille med dem sådan rigtigt. Men, jeg glæder mig til at se, om ham der, han kan finde ud af at spille med den karakter der. For den er ret OP, hvis man kan finde ud af det. Prøv lige at tage nogle skud der. Ikke ind i det. Nice. Jeg fik et kill der, åbenbart. Okay, fair nok. Der. Nice, den ramte. Og der ramte den ikke.
Okay, men vi kan godt ramme den der. Sådan der. Nej, den ramte vi heller ikke. Sådan der. Og vi vandt. Bum, bum. Sådan der. Ja, den ramte. Og bum. Ja, tak. Vanvittigt spillet af mig. Bum. Kæmpe skulderklap til mig selv. Sådan. Mega akavet lige med skulderklappet. Men det går. Det går. Man skal huske at rose sig selv, ikke, når man lige spiller godt. Det var faktisk okay, det der. Det vil jeg faktisk sige. Lad os prøve at se. Han kommer derover. Jeg skal lige redde ham lidt her. Jeg skal lige redde ham lidt. Ja, sådan der. Og bum. Ej, den ikke. Nej, jeg skal ikke stå her. Jeg skal lige holde. Okay, kommer han derop? Han kommer her meget derop. Okay, jeg er færdig, tror jeg. Jeg er færdig. Kom nu. Nej, nej. Jeg blev ud til det der, fordi der var så meget alt muligt. Ja, det var ikke så godt, det der. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg ikke fløj sådan væk fra der, hvor jeg kastede min bombe. Jeg fløj bare den lodret op i luften. Det var lidt ærgerligt. Men ja, der skulle nok have været lidt bedre på tasterne. Prøv at se. Der. Kom så. Ja, nice. Nice, nice, nice. Hvad sker der her? Der. Nice, sniped. Okay, og ham der, han er derovre sat ud til. Er det den sidste? Det er den her meget den sidste. Kom så. Ja tak, let's go. Kom nu lidt. Yes. Det var simpelthen tier 10 med Piper, skulle jeg mene. Det var vi måske også i forvejen. Det kunne godt være, vi var det. Men det var tier 10 med Piper. Jeg håber virkelig, at nyde den her video her. Vi har altså købt Battle Pass i den her video. Og vi har brugt 89 kroner. Det er ret meget på et mobilspil. Men så er det. I hvert fald, jeg håber, I nyder den. Hvis I har smidt kæmpe like. Hvis I er ny, så skynd jer ned og subscribe. Og så ses vi altså i min næste video. Eller på næste livestream. Hej hej.